I have some new items that I'm certain you'll love. Each of my items is very special to me, but I suppose I can sell you one or two things if I must. Pois er det ordentligt. Forstået, forstået. Oh man. Min items er så hårdføre, det er vanvittigt. Intet kan penetrere mig. How are we supposed to fight if we're starving? The rest of the town is down to quarter, including my wife. But you can quit if you want. Okay. Are you Heydrig? Deckard Cain said you could help me find the crown of Leoric. Not now. It's my wife. She's locked in the cellar like all those who've been bitten. I'm to put them all down. But how can I kill my own wife? It is a hard burden you bear. I will help. Thank you. Follow me. Sådan. Som jeg er ved at sige, min rustning er så hårdfør, at intet kan penetrere mit forsvar. Intet. Nå, lad os hjælpe ham her med det her store problem, han har. Nå, nu har jeg en stat bonus. Det var da fint. My friend, I'm sorry. Ja, jeg er så ked af det. In the eastern kingdom of Kekistan, I heard rumors of Zakarum warriors called Crusaders. While the natives were most reticent, I was able to deduce that this order was founded 200 years ago, just as Rakis took his army of paladins west. But these crusaders went east on a very different mission. Der begynder at samle sig et plot her, må man sige. My love, forgive me. Heydrig, help me. Ew, hvor hun nu lægger. Ah, Jesus. Jesus Christ. Not yet. Ja, nu er en hårdfører ind i nær. Ja, hun ramte mig igen. Hun er fin loot. Er det en trøst? I couldn't have done this without you. I'm in your debt. My name is Heydrig Amon. You owe me nothing, friend. But I would welcome your aid in my quest to find the crown of Leoric. I can help you there. It's buried with his chancellor, my grandfather. You'll find his tomb in a cemetery in the Weeping Hollow. And if you see my fool apprentice out there, tell him to get back to town. Will do. The Weeping Hollow, you... Gør han det ikke igen? What the fuck is going on? De der animationer, de passer bare slet ikke sammen. Alright, det er heroppe. Well. Jeg har optaget noget tid nu. Skal jeg... Ja, okay, så er det lige en sidste omgang. The cemetery. Hvad så? Åh, gud. Bad luck for you, friend. Åh, ja. Han keder sig sgu ikke, den her crusader. Det gør han ikke. Han hygger sig nærmere. Ved jeg ikke lige, om den er bedre. Shit. Skal jeg bare holde øje med dem der, de er lidt explode i, jo. Shit. Det var da godt, de gav mig et skub væk, når jeg ikke selv kunne komme væk i hurtigt nok fart, eller i høj nok fart, eller hvad man siger. Ah, god. Den bad jeg selv om, den her, tror jeg. Yes. Oh! Små scavengers, hva'?
I kan få samme behandling som alle de andre fuckhoveder her omkring. Der våger at trodse Crusaderen. Endnu en samling skrot. Eller rot, kan man også sige. Oh, der er lige en, der jeg kan stoppe der. Skal vi altid hjælpe? Det er det, vi får at vide af forældrene til fester. Jeg snakker om, hvad ved jeg om fester. Det er lige meget. Jeg har min egen fest her. Jeg spiller Diablo 3. Min PS4. Oh yeah. Jeg er lidt bekymret for, om det er monstrene, der laver de lyde, eller min karakter. That is the question of the day, isn't it? Der er to af dem. Åh, nej. Nej! Stop med det der. For satan, så stop det. Ej, lige kraver os. Fuck. Det her var ikke en dum idé. Rigtig dum idé. Oh, thank god. Ned til den health potion. Double damage. How you like me now? Oh, yeah, Richard. I know. Patience. Jeg har ikke patience. Giv mig iron skin nu. Sådan. Okay, nu tror jeg, jeg har den. Electricity. Lækkert. Må jeg lige se til. Og provoke. Oh, der popper så op på skærmen. Åh, gud. Lad mig nu bare dræbe de her monster for helvede. Heldigvis har den noget charge. Det ved jeg ikke, om jeg fik sagt før. Den er shield bash. Den er dejlig. Ej, nu har jeg experience på en sådan. Må jeg hellere bruge. Må jeg hellere bruge den lige nu. Ind i næste kamp. Åh, gud, alle de bonusser. Jeg kan ikke holde til det. Der er selvfølgelig, jeg får bonus for alle dem, som jeg dræbte. Okay, jeg behøver ikke engang restart spillet. Jeg er temmelig sikker på, at det siger meget om, hvor simpelt det er at finde forskellen mellem de forskellige sværhedsgrader. Altså, det er ikke så avanceret, tror jeg ikke. Eller også er det noget, det gør i baggrunden. Så f.eks. hvis jeg sætter det til heroic, eller extra hard, eller hvad det nu hedder, så kan det være, at det siger, okay, nu bliver det extra hard. Og så skal du lige forberede dig på, at når du går op til den der, det der område, så vil der altså være nogle rigtig svære fjender klar til dig. Jeg ved ikke, om det er sådan noget, eller om den bare siger, okay, nu er alle fjender svære med det samme, og det er sådan en meget simpel ting at gøre. Eller nu giver de mere i skade og mere liv. Så. I don't know. Det ville være lidt cool, hvis det var lidt mere anderledes. Men det er det garanteret også. Nu skal jeg selvfølgelig ikke være alt for kritisk her, men når de siger, at man ikke behøver at restart, så er det bare sådan, okay. I skal ikke restart spillet, så. Okay. Lad mig komme væk. Det er godt nok ikke som om jeg gør meget damage her. Sæt lige nogle hårdfører sataner af dem her. For hævle da. Lad mig da smadre igennem jeres tumpe ud. Not ready yet. Den er klar, når jeg siger den. Er klar. Glem selvfølgelig at sige, at L2, der kan man lock target. Det er jo meget nyttigt. Ved du hvad, den her lille hjælper er ved at være træt af, så goodbye. Og nu, one on one, you and me.
you motherfucker. Come out. Oh, thank God. Åh, Gud. Yep. Det her, det kommer ikke til at gå godt for dig, lille grimling. For jeg har øvet mig. What? Det var ikke meningen. Nej. Det kan jeg godt glemme. Åh, det var en dejlig nem, heldigvis. Åh, fuck, der var en. Fuck, der var en. Giv mig alt det loot. Jeg er så fast. Shit. Jeg skal bare trække de der Richard Mothers, de gør det helt meget svære. Oh dear god. Alt det der sker på skærmen. Heldigvis ser det ikke ud til at frameraten den ryger særlig meget. Det er jo fint. Jeg er sådan legit, måske skulle jeg ikke have taget så havde fucking t-shirt og trøje på, og sidde her for en tv at spille, for det sidder sat med, at legit kommer op og sveder over det her shit. Christ, man. Det er ikke fordi, det er udfordrende, det er bare fordi, jeg sker så fucking meget på skærmen, og sidder bare, jeg kan ikke indtage det hele. Jeg kan ikke. Og I forventer, at jeg skal snakke, mens jeg gør det her. Jesus Christ. Hvad er det for nogle monstre? Nå nej, jeg vælger selv at gøre det her, fordi det er fucking sjovt. Huh. Well. Det havde jeg lige glemt. Okay, okay. Der er en. Yet another innocent falls. Nå, han ser ikke ned på svage mennesker, der dør i kamp. Der kan man bare se. En noble crusader. I like that. Ej. Double damage. Er jeg ved at være oppe i det cemetery? Det tror jeg sgu snart, ja. Det er lækkert med det charge der, selvom det godt nok var ved at bide mig. Jeg var ved at bide mig. Det var ved at bide mig i røven, da jeg fandt den der lille treasure goblin. Det var slet ikke den retning, jeg ville gå i hvert fald. Det var krise, det må jeg sige. Hør! Lækkert. Hey! Get the fuck off, Mike! Ja, han røg ned. Han røg ud over klippen. Det var lige det, jeg havde, der skulle ske. Lækkert. Er der noget? Nej. Ikke noget spændende. Smasher døren åben. Alright, så er vi kommet til Cemetery of the Forgotten, og jeg tog sådan en, hvad skal man sige, jeg tog sådan en detour i det store område her. Så jeg kigger over på min optageskærm, ser hvad ting det går. Nå, det er ikke spændende. Nå, jeg tror jeg tager tilbage til byen og stopper for nu, og nu er vi jo kommet til Cemetery of the Forgotten, eller Forsaken, så lidt fremskridt gjorde vi da, der hvor jeg sagde, skal jeg stoppe nu, og så gik vi ud i vildmarken og slog os lidt, og ja, jeg var klar, jeg var tæt på at få tæv et par gange og sådan noget, men ja, det var første omgang af det originale Diablo 3 spil på PS4'en, så Reaper of Souls, det kommer, men vi skal lige igennem Diablo 3 her først, og jo, det var lidt mærkeligt i starten, at jeg spillede med controller og spillede alene, men jeg nyder det, og det er jeg selvfølgelig glad for, og jeg er også sur over det på samme tid, fordi hvorfor skulle jeg købe det samme spil to gange, bare for at finde ud af, at anden gang jeg købte det, så var det meget bedre. Formentlig, men ja, I skal have mange tak, fordi I så med, og jeg håber, at I vil se med næste gang, når jeg fortsætter med at spille igennem Diablo 3. Hej!